Jordklodens klima rører på sig i disse år. Det bliver varmere. Og når man taler om klima, så taler man om gennemsnitsvejret over en 30-årig periode. Der er således ikke tale om mere kortvarige tilfældige udsving, der er tale om langvarige tendenser. Således er jordklodens gennemsnitstemperatur steget med 1 grad i løbet af de sidste 100 år. Således er vandstanden i havene, i verdenshavene, steget stærkere end ellers i de sidste godt 100 år. Og således smelter isen i Grønland, på Nordpolen, på Sydpolen, væsentligt hurtigere end de modeller for afsmeltning, man hidtil har haft. Og således smelter den evige sne i bjergene. Således spreder ørkenen sig i Afrika og andre steder. Således må menneskene flytte væk fra lavt liggende områder på grund af oversvømmelser. Og således er klimaflygtninge allerede ved at være en realitet. Hovedårsagen til disse klimaforandringer kender vi. Det er stigningen af mængden af CO2 i atmosfæren. Og denne CO2 kommer fra afbrændingen af fossile brændsler, det vil sige kul, olie og naturgas. Den moderne verden kræver mere og mere energi, og vi bliver flere og flere mennesker. I de sidste 100 år er vi blevet over 5 milliarder flere mennesker på jordkloden. Og hvert år øges befolkningen tilsammen med 80 millioner, svarende til Tysklands befolkning hvert år. Og alle vil jo gerne have en behagelig levefod, og det kræver endnu mere energi, og så brænder vi endnu mere kul, olie og naturgas af, og så stiger CO2-mængden i atmosfæren yderligere, og så bliver det endnu varmere. Kan man da ikke stoppe brugen af olie, naturgas og kul, og omlægge energiproduktionen til vedvarende energi? Jo, det kan man godt, men det er ikke nemt at blive enige herom i en åben og markedsorienteret global verden og økonomi. Politikerne prøver at blive enige om at reducere CO2-udslippet, men det er svært. Det var svært i København, og det er svært i Cancun i Mexico. Men vi kan ikke vente mere på en global aftale. Nu må der sættes ind på alle niveauer. I FN, i EU, i Danmark, i civilsamfundet, i virksomhederne, i kommunerne, i København, på Østerbro, i de enkelte kvarterer, i den enkelte boligkarré, i den enkelte bolig, hos den enkelte borger. Vi er alle aktører og ofre i dette klimadrama. På Østerbro har Miljøpunkt Østerbro søsat et større projekt om at reducere CO2 med 10% inden for et år. Projektet startede i foråret 2010 med fuld musik og besøg af EU-klimakommissær Connie Hedegaard. Tillykke med den her imponerende åbning af 2100 nu. Jeg vil sige tillykke til Østerbro, men også tillykke til København, og sådan set tillykke til os alle sammen. Jeg skal prøve ganske kort at forklare, hvorfor det, I har gang i her, faktisk er rigtig vigtigt for mange andre end dem, der bor på Østerbro. For det første så viser initiativet her, at det der med klimaet, det var ikke kun noget, vi gik op i, lige op til, at vi skulle være værter i Danmark for en vigtig international konference. Det er emnet alt for vigtigt til. Det var ikke, og det må ikke være et forbigående fænomen. Tværtimod, så det der lykkedes op til København, det var jo sådan set, at vi fik hele verden mobiliseret. Rigtig mange gode kræfter fik hele verden mobiliseret til at forstå, at hvis vi, når dem vi lige har set på scenen heroppe, har samme alder som mig, hvis vi da skal have plads til at være 9 milliarder mennesker på kloden, som man tror vi bliver,
9 milliarder, der alle sammen skal have lov til at leve det samme gode liv, som vi er så heldige at leve, så er vi nødt til at finde på nogle klogere, mere energivenlige, mere ressourceeffektive løsninger. Men der, hvor borgerne skal hjælpe, det er med handlingen. Så tak, fordi I tager det her initiativ. Tak, fordi I også tør være ambitiøse. 10% CO2-reduktion på et år. Jeg siger held og lykke og rigtig god arbejdskraft. Jeg tror faktisk godt, det kan lade sig gøre. Nina Marie Klok, du er jo projektleder på klimamiljøprojektet 2100 nu her på Østerbro, og samtidig arbejder du jo på Miljøpunkt Østerbro. Men kan du fortælle os, hvad går projektet ud på? 2100 nu er et projekt, hvor vi prøver at få en hel bydel sammen til at CO2-reducere. Vi havde sådan en idé om et år, en bydel, 10% mindre CO2 og 100 grønne idéer. Kunne vi nå det? Og det er så det, vi prøver med 2100 nu. 2100 er Østerbros postnummer, og nu er fordi det er nu, der skal handles. Vi prøver sådan at have stablet projektet på benene på to ben. Og det ene er, kan vi reducere CO2 ud fra sådan kendte principper, løsninger, der allerede er der, viden, vi måske kan få osv., hjælp til det. Og det andet ben er, kan vi gøre det lidt bedre? Kan vi sammen udvikle nogle nye produkter eller koncepter eller idéer, som kan være mere grønne eller mere bæredygtige på sigt? Lieve, men du er altså inde på, at Østerbro skulle reducere CO2-udslippet med 10% på et år. Men hvordan vil I sikre, at I når det mål? Ja, altså vi prøver at arbejde sådan, så vi både har nogle tiltag til boligforeninger, til selve beboerne og til virksomheder på Østerbro. Så vi prøver sådan at nå alle målgrupper. Og en stor del af det vil jo være at motivere folk til selv at handle, ved at give dem noget viden, ved at give dem noget hjælp. Vi tilbyder blandt andet energigennemgange til boligforeninger, hvor de får en professionel energirådgiver ud, som hjælper dem med at sige, hvad kan I gøre her? Og så har vi forskellige arrangementer til beboere og vi kalder dem i daglig tale servicepakker. Vi prøver simpelthen at gøre det så nemt som muligt for de forskellige målgrupper at handle. Men hvad med virksomhederne? Dem arbejder vi med på flere niveauer. For eksempel har vi inddraget butikkerne på Østerbro, og de er i gang med at lave et netværk nu. Netværk af grønne butikker, hvor de har fået hjælp fra os til at få gratis energirådgivning og energigennemgang i samarbejde med Klima Plus, som er Københavns Kommunes initiativ for at gøre butikkerne grønnere. Og så vil de gerne nå lidt videre, så de er simpelthen samlet sig. Lige nu er der en 10-12 butikker, og de vil gerne have flere med, hvor de siger, kan vi lave et netværk, hvor vi kun har miljømærket varer, eller vi prøver at signalere, at vi gør noget for klimaet, for også at kunne tiltrække kunder. Men tit er det jo sådan, at engagementet og rigtigheden, den ser man sådan i starten, og så efter et stykke tid, så bruser sådan nogle netværk lidt af. Hvad vil I gøre for at holde gang i foretagendet? Hvad vil vi gøre? Altså, vi håber jo at give dem så meget ansvar som muligt selv, og hvor vi støtter dem med alt, hvad vi overhovedet kan, altså med hjælp til at sige, når I har nogle idéer på det her område, hvordan kan vi hjælpe jer med at realisere de her ting, sådan så vi på en eller anden måde danner et eller andet fundament nedenunder dem, sådan så deres energi ikke forsvinder bagefter, og så udvider vi hele tiden projektet med virksomheder, både fra Østerbro, men også andre, som måske har produkter, der er grønne og bæredygtige. Så kan man få rabatter gennem projektet, eller vi kan sige, nu har vi nogen, der har noget viden her, så vi kan koble det med nogle butikker og virksomheder. Så vi prøver hele tiden at danne nye netværk i netværkerne for hele tiden at holde den der energi, og så hjælper godt, men altså med det engagement, så håber vi selvfølgelig, at netværkerne overlever. Men jeg kunne godt tænke mig også at følge lidt op på det med idéerne. I efterlyser jo grønne idéer. Er der kommet nogen? Ja, altså vi har en innovationsportal, kalder vi det, hvor folk kan komme med idéer. Der er løbende nogen, der kommer med idéer. Og så ud over det her butiksnetværk, jeg lige nævnte, så er der opstået en hel del borgernetværk. Blandt andet nogen, der arbejder med affaldssortering, nogen, der arbejder med energi, nogen, der arbejder med at gøre Østerbro grønnere. De har for eksempel en rigtig sjov idé
Der er nogen, der arbejder på, nu må vi håbe, det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Men de vil gerne have, at mange af de parkeringspladser, vi ser på Østerbro, dem skal vi lave til midlertidige små nyttehaver. Sådan så det nærmest, man kan dyrke sine egne grøntsager i en periode, i stedet for at have parkeringspladser. Hvad vil I så gøre med bilerne? Ja, det er jo selvfølgelig ikke os, der går ind og gør dem. Nu arbejder de jo på ideen, så nu må vi se. Det kan godt være, at vi bliver uvenner med nogen. Det håber vi jo ikke. Det er jo en idé, en grøn idé, som du sagde. De arbejder i hvert fald videre på det i det netværk. Så må vi se, om det bliver til noget. Det håber jeg da. Godt. Jimmy Eiberg Jensen, du kommer jo fra Københavns Energi og er projektleder der, og I samarbejder jo omkring 21.00 nu. Og et af de ting, der har været fremme, som også Nina Klok har nævnt, det var jo affaldssortering. Og kan du give nogle bud på, hvordan kan man forbedre og bruge den i miljømæssig og klimamæssig sammenhæng? Jamen altså på affaldssiden, der er det jo selvfølgelig vigtigt at se affald som både som en ressource, men også at der er jo faktisk en hel del CO2-udledning ved alt det affald, vi producerer, både når vi producerer selve emballagen og lignende, og simpelthen bringe den mængde ned. Det er sådan, at på affaldssiden på nuværende tidspunkt, så bliver meget affaldet brændt, hvilket er fornuftigt. Så længe det ikke snakker plastik og glas og andre ting som papir, som kunne have været genbrugt. På den måde kan vi være med til at bringe CO2-mængden ned ved at få borgerne på Østerbro til at være motiveret omkring, at affaldet skal sorteres, vi skal bruge det rigtigt, vi skal aflevere vores dåser og flasker. Og på den måde være med til at skabe et bedre miljø. Men er det ikke svært at motivere borgerne til det? Det er rigtig svært at motivere borgere. Borgere skal kunne se en fidu for dem selv også. Vi er ude over stadiet, hvor vi skal komme med løftede pegefingre og lignende. Det vi skal gøre, det er, at folk skal kunne se, jamen det er både godt for mig, det er godt for miljøet, og hvis vi så endda kan vise folk, at der faktisk er penge at hente for dem selv i det, så har vi en god motivationsfaktor. Så det er altså ikke straffemetoden, men belønningsmetoden? Belønningsmetoden er den vej, vi skal. Straffemetoden, den virker ikke. Folk har fået ufattelig mange kampagner ind med næsten med modermælken efterhånden. Men det, der skal til, det er, at folk skal kunne se, at jeg kan gøre en forskel. Jeg får noget ud af det. Jeg gør noget for miljøet. Og der er faktisk i virkeligheden måske også kroner og øre i min pung bagefter. Ja. Så taler man jo i forbindelse med projektet her om, at man skal omstille Østerbro til at være CO2-neutral. Og hvad ligger der i det der begreb neutralitet i forbindelse med CO2? Det er jo ikke det samme som, at man er CO2-fri. Nej, det er det ikke. Når vi snakker Østerbro som bydel, så må vi se på CO2-neutraliteten som to step. Et er, at vi skal nedbringe det energiforbrug, der er på Østerbro, både på varme og på elsiden og på transportsiden og affaldssiden, som vi var inde på før. Og samtidig så skal den transformation, der sker af Østerbro, understøtte den samlede plan for, hvad der skal ske i hovedstaden, som ligger i Københavns Kommunes klimaplan, som Københavns Energi også har været en meget aktiv spiller i, som igen støtter op om Varmeplan Danmark, som igen faktisk ligger tæt op af Klimakommissionens anbefalinger, selvom den var før ude. Så det er flere skridt, man skal se, men et er selvfølgelig, vi skal lave strøm, varme og lignende, som ikke udleder CO2 via solceller, via vindmøller, via udnytte de muligheder, der er, få folk til at cykle i stedet for at tage bilen. Men vi skal også sikre, at vi får omstillet de produktionsværker, der er i København, til at være CO2-neutrale. Det vil sige, at hvis CO2-neutralitet forstår det, skal man forstå sådan, at det, man fyrer med, for eksempel biomasse, der det CO2-udledning, der kommer, når man bruger det til at for eksempel afbrænde sig og skabe varme og elektricitet, det vil den del alligevel er udledt ved at ligge i naturen, for eksempel træ og rådnet op. Så man kan altså ikke forøge CO2-udslippet, ja. Men det skal være i balance. Og samlet set satser man på at få nedsat niveauet. Vi skal have nedsat niveauet, vi skal have brugt, hvor meget folk bruger energi ned. Så har I, var I jo begge to, og du her sidst, inde på at få nogle produkter, der er CO2-reducerende, altså produkter, der bliver produceret med et lavere CO2-indhold. Jeg vil godt spørge jer begge to, har I nogle eksempler på at man har kunnet
omstille produktionen til. Nu er der et nyt produkt til glæde for borgerne og forbrug, men det er faktisk også samtidig venligt over for klimaet. Vil du svare på det først? Ja, altså et eksempel i forbindelse med projektet her, det er jo, at vi på nuværende tidspunkt arbejder på at lave et pilotprojekt med firma eller en forskningsorganisation, der hedder Agrotech, hvor vi prøver at få nogle grønne tage op for at se, hvad hjælper det. Altså ved at få grønne tage op, så får vi optaget CO2. Via planterne, der er på de grønne tage. Vi får samtidig mindsket regnmængden i vores afløb. På den måde så sparer vi pumpeudgifter den vej rundt. Vi sikrer, at vi ikke skal bruge ufattelig mange midler på at udvide vores net og opsamlingsbassiner. På den måde er det en idé, som både er CO2-reducerende, samfundsnyttig og stadigvæk samtidig med til at forgrønne Østerbro. Så vi håber meget på, at vi kan få det her op at stå og få de første pilotprojekter, som kan være til at bane vejen for, at men det er den her vej, vi skal fremadrettet. Nina Klok, har du noget at supplere med? Hvis man ikke kun kigger på produktionen, så har vi faktisk en ung mand, som i samarbejde med 2100 nu har lavet sit eget firma, der hedder The Bike Man. Og det er, at han har en Long John cykel med alt sit gear og grej på, og så cykler han ud til virksomheder og reparerer medarbejdernes cykler, mens de er på arbejde. Sådan så, at man ikke lige skal bekymre sig om, okay, nu nå ned i cykelhandleren, inden den lukker osv. Og han tilbyder flere forskellige modeller til arbejdspladser, hvor han for eksempel også kan sørge for firmacykler, som han så sørger løbende for at reparere. Og det er jo om man så må sige, et produkt, som er CO2-reducerende, fordi han cykler derud, og i og med, at han sørger for, at der er nye, klare, lækre, smurte cykler til medarbejderne, så tager de også cyklen i stedet for bilen. Så sådan i det perspektiv er det jo også en idé, der er opstået i 2100. Ja, så er det jo vigtigt også, at de kommende generationer, børnene, bliver bevidste omkring, at det er en alvorlig sag, det her. Det er jo også for deres skyld, måske. Hvad har I af projekter og engagement omkring det? Ja. Jamen, børnene er jo de bedste ambassadører for det her. De er heldigvis også dem, der har rigtig meget gået på mod og lyst til at engagere sig i det. Vi har blandt andet her for en måneds tid siden lavet en uge, hvor vi kaldte det Skoledysten i samarbejde med noget, der hedder Det Mobile Science Center, som var en uge, hvor alle Østerbro skoler, deres 6. klasser, mener jeg det var inviteret til at dyste mod hinanden om at bygge fremtidens bæredygtige by. Og så er det simpelthen et helt center, hvor de ruller ud med vindmøller og solceller, hvad ved jeg. Og så får de både undervisning samtidig med det rigtig sjovt at komme med idéer. Og det har givet rigtig mange gode idéer og grønne idéer for børnene. Og så er der opstået et netværk, der kalder sig Green Kids, som meget gerne vil være børnenes stemme i den aktuelle klimadebat. Og Jimmy Eiberg Jensen, har du også et godt råd her til den travle hverdag, til den travle familie, som altid er lidt bagefter? Ja, det er, hvis man gør det sjovt. For børnene engageret, for eksempel med pelletorerne, får det gjort synligt, at jamen, det er nemt, det er sjovt lige at følge lidt med i energi og spare lidt. Hvis du får børnene med derhjemme i din lille familie, hvis du har børn selvfølgelig, og får dem engageret, jamen så behøver du næsten ikke koncentrere dig, så skal de nok gøre opmærksom på, jamen husk nu at slukke computeren, husk nu at slukke fjernsynet, lukke for standby-forbrugene og lignende. Det er en dejlig nem måde, samtidig med, at den bringer familien sammen og er sjov. Så det er altså i virkeligheden børnene, der skal opdrage på forældrene? Det virker. Vi ved jo alle sammen, hvem der bestemmer, det er os, der har børn. Det er jo børnene langt hen ad vejen, så hvis vi får dem med, jamen, så er vi godt på vej. Må jeg sige tak til jer begge to, og held og lykke med projektet. Tak. Bilen er kommet for at blive, og kærligheden til bilen er så stor, at der er ingen politikere, der er alvorligt til at stille spørgsmålstegn ved bilen. Bilen er nærmest blevet en menneskeret. I dag findes der 1 milliard biler på jordkloden. Og skal resten af verden have et bilejerskab svarende til det danske, kommer vi op i nærheden af 2-3 milliarder biler. Og skal det være som i USA, ja, så taler vi om 4-5 milliarder biler på jordklodens landeveje. Det går simpelthen ikke. Men da vi ikke kan få en bilfri verden, så er det afgørende, når vi tænker på klimaet og CO2-udslippet. Hvordan får vi skabt en bil, der er klimavenlig, der har
et CO2-udslip, vi kan leve med? Kan vi få mindre biler? Hvordan kan vi intelligent kombinere brugen af bilen med andre transportformer som cykel, gang og den kollektive trafik? Det er udfordringen. Elbilprojektet Move About, eller på dansk bevæge sig rundt, vel at mærke bevæge sig rundt i bil. Det er en del af klima- og miljøprojektet 2100 nu, og som vi skal høre en lille smule mere om. Vi er jo her, hvor vi skal snakke om CO2 og mindre opvarmning. Og så kan man jo spørge sig selv, hvad pokker laver en bil i denne sammenhæng, Bent Iversen? Jo, vi laver jo delebiler, og på den måde så har vi allerede her et rigtig godt miljøvenligt alternativ til den eksisterende bilfod, kan man sige. Vi er til for alle, alle med et kørekort, alle som normalt bruger cyklen eller det offentlige transport. Vi har altså biler på faste pladser, som alle kan komme og booke på internettet. Man går ind på vores hjemmeside, moveabout.dk, og så tegner man et medlemskab, og så betaler man udelukkende for det, man kører i bilerne. Så det er altså en delebil. Det er i virkeligheden, man har en bil i en vis periode, når man skal bruge den, og så er der andre, der bruger bilen, når man ikke selv kan bruge den. Netop. Og det, der så kommer oveni, det er, at vi kører på el. Vi har gået hele vejen, kan man sige. Vi kører kun på el. Vi har ikke benzinbiler i flåden her. Hvordan får I så tanket bilerne op med el? Jo, på vores pladser, de er jo som sagt faste pladser, der parkerer man gratis. Og her, der står der så også ladestationer. Det vil sige, der er kontakter, som man stikker stikket i og tilslutter bilen. Når man så er færdig med at bruge bilen, jamen, så tilslutter man den igen, og så er det sådan set overstået. Hvor mange el-delebiler kører rundt i København? Når vi nu starter her på Østerbro, og det gør vi i slutningen af den her måned, så kommer der til at køre i alt 12 biler, og vi er på vej med mange, mange flere. Så det kommer til at være tæt på alle borgerne i Københavns Kommune. Det er vores vision er sådan på længere sigt, det er, at alle borgere i København, de skal have muligheden for at bruge en el-delebil inden for 500 meter. Så det bliver altså en bil, vi kommer til at se i gadebilledet. Tak skal du have. Politikerne må være ambitiøse, politikerne må sætte mål, men i sidste ende kan politikere ikke ret meget, hvis ikke borgerne og byerne, det er der mange, de fleste borgere bor, borgerne, byerne og business, de skal trække med. Det er nu engang vores model, og derfor er det her et så godt projekt, og jeg kan kun sige, at jeg vil håbe om et år, når I måler på, kunne I så levere de 10% på et år? Så husk at fortælle det tilbage til mig. For hvis I kan det, så vil jeg love, at når jeg kommer rundt omkring i verden, og ikke mindst rundt omkring i Europa og i andre byer, så vil jeg fortælle om, at vi kan godt, for de har vist det i 2100 nu. Så alt muligt held og lykke med det. Vi har en fælles sag, og hvis I kan lykkes med det, så lover jeg også at være en slags ambassadør for projektet, så det forhåbentlig kan inspirere andre. God arbejdslyst. Godt med opbakning fra EU-kommissæren. Godt at have en ambassadør for 2100 nu, Østerbros klimaprojekt. Men ellers står det sløjt til med politikerne, når det drejer sig om at gennemføre konkrete tiltag, som håndfast får reduceret CO2-udslippet her og nu. Men når politikerne ikke kan, så må folket selv. Og det er vel også kernen i folkestyret, i deltagerdemokratiet. Skal jordkloden fortsat være et behageligt sted at leve på, så må stigningen i CO2-udledningen vendes til et fald. Det er en opgave, vi alle skal tage del i. På Østerbro har Miljøpunkt Østerbro med projekt 2100 nu vist vejen til handling i mikrokosmos, i nærsamfundet, hos den enkelte boligforening, hos den enkelte borger. 10% reduktion af CO2 på et år, det er målet, og det er den rigtige vej at gå. Så bak op om projektet. Red jordkloden for dine efterkommere.